Nej, bliv ved. Bliv ved. Det var det var sådan en, han stod sådan der siger. Ja, det er Lunde. Det der, det er Lunden, de skal sige. Skal vi lige se det her. Jeg holder mig for Det er til at blive højt, det her. Ja. Ja, boom. Prøv at sige, Lars han flyver bare vævet. Skal I sikre mig, at der ikke er en børneoptaget på vej op ad trappen? Okay. Lars, den ryger 1 meter tilbage, så pas på. Det er benzin. Så vi kan få sat ild i det hele. Yeah! Det er vand, fordi det er så tørt, så det er farfald frem. Hvor meget larmer det? Hey, til kommando her. Spring frem. Hun kører frem. Sigter efter det med det ramme. Så finder det en ko med skyde. Du skal lige trække bare en centimeter, ikke hører, ja? Jeg anbefaler, at man holder sig føren. Dem, der har billeder, kan selvfølgelig ikke gøre det. Det er så op til jer selv, men det giver altså... Det giver larm meget. Må jeg tænde? Jeg er ikke bange her på ørerne. John, er I klar? Ja, så er det. Må jeg gerne Klar? Ja. Ja, du bare kom. Skyd op! Sådan. Lugter af fyrværkeri.